Frederik Tinger scorede til 2-0, da han og Braunschweig på eget græs besejrede Duisburg med 3-2 i den næstbedste tyske række. I den næstbedste tyske række tog Braunschweig og Frederik Tinger søndag eftermiddag imod Duisburg om vigtige point i subtoppen. Hjemmeholdet fik en drømmestart, da man efter 20 minutters spil førte med 2-0. Den anden scoring stod Tinger for, da han liggende i feltet fik sendt bolden i mål efter et hjørnespark. Det blev også til 3-0 inden pausen, men i anden halvleg kom der lidt svedige håndflader hos hjemmeholdets fans, da Duisburg i slutminutterne reducerede 2 gange. Og endte Braunschweig med sejren og de 3 point, hvilket bringer dem op på 8. pladsen i anden. Bundesligaen med 8 point op til playoff-pladserne, streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Kenneth Hansen til toppen, se oversigt.